Hej Joachim. Hej. Er det om, hvis jeg lige viser dig det her? Ja, jeg vil gerne se det der. Det kalder man et newbrum. Ja. Du skal bare trykke på pladerne herude i siden. Jeg kan lige vise dig, hvordan man gør. En masse redstone. Så må vi hellere... Ej, der er en knap. Ej. Jeg er bange. Jeg er bange. Pause. Hjælp! Ej. Nu er jeg. Hej Joachim! Hej. Hvad er det for noget, du har lavet her? Må jeg trække i håndtaget? Ja, prøv det. Hej Joachim! Hej. Hvad er det for noget, du har der? Jamen, det er et håndtag, og du kan prøve at trække i det. Hey Joachim! Hej. Jeg har gemt en masse diamanter til dig inde i det hus der. Nå. Det går ikke ind og tjekke den. Ja, det gør du bare. Hej Joachim! Hej. Se det store hul derovre, er det dig, der lavede det? Det kan godt være det. Nå, men ja. Hvad er det her for et håndtag? Det er, du kan prøve at trække i det. Hej Joachim. Jeg vil bare lige køre en tur i min rutsjebane. Hvor skal du hen? Jamen, jeg skal bare køre en tur i rutsjebanen. Du kører. Diamant. Der er meget vand. Det er godt nok en hel sted der. 5 diamanter er det. Det skal I hjem og aflevere. Gør nogle for fint for det. Hvad så? Det var en helt stille og rolig fredag på biblioteket, og den lokale bibliotekar Joachim, som er bogorm, var ved at finde nogle bøger om hekse. Men han var lidt dårlig til bogstaverne, selvom han var mega god til at læse, så han rodede i A, B og C og alt muligt. Er der ikke noget om nogle hekse, var? Det var hekse. Det er A, eller hvad? A, eller hvad det er? A!